Der er jo den der kendte video med dig og Michael Bertelsen. Ja, der blev ikke glattet så meget ud. Nej. Var det øvet på forhånd, eller var du bare helt blank, da du sad der? Jeg har faktisk en aftale med Michael om, vi ikke rigtig... Men jeg kan godt løfte lidt af sløret, at vi havde ikke øvet det. Nej. Altså, det var, han ringede op en dag, og så spurgte han, om jeg ville være med i sådan et socialt eksperiment. Men jeg sagde bare ja. Altså, hvad var jeg? 19 år eller et eller andet. Det var fjernsyn, og det var sjovt, og det skal jeg sgu bare i gang. Og så, da vi kom ind, gav han mig sådan en fornemmelse af, hvad det handlede om, og så optog vi det også nogle gange, så blev det sådan klippet sammen, ikke? Det var ikke decideret skuespil, men vi vidste godt, hvad vi lavede. Altså, det er jo vildt, at du... Nu ved jeg ikke, hvor gammel du er. Jeg er 34. 34, okay, men selv folk, der går i gymnasiet i dag, og er måske i 20'erne og sådan noget, møder jeg, der har set det der klip. Ja. Det er jo sådan blevet nærmest historie.